Vi står på Eldrup Sigevej i Ertebølle. Der er observeret nogle gamle 60 km vejtavler. Og vi har telefonisk kontakt til Vejdirektoratets øverste skiltechef. Og det er hr. Thomsen. Hr. Thomsen, er de med her? Ja, det må man sige, ja. Kan de fortælle lidt om de her 60 km tavler? Hvornår er de fra, cirka? Ja, de er fra perioden 1955 til 1977. Jeg kan forstå, at det er en lidt nyere type med det lidt moderne sekstal. Relativt moderne, naturligvis. Og det er så formentlig fra midt i 70'erne. Ja, det er udmærket. Og der står 3 af de her skilte heroppe. Hvor normalt er det, at der står sådan nogle gamle hastighedstavler i Nordjylland? Jamen, jeg vil sige, at i Jylland, der er de gamle tavler ikke længere så almindelige. Men på Sjælland ses de jo oftere. Men jeg vil da tro, at der stadigvæk er en halv 100 stykker tilbage i Jylland. Ja vel. Det er jo meget interessant. Hvornår var tavlen opsat, sagde de? Jeg vil tro, at den er opsat midt i 70'erne. Ja vel. Det vil sige, at de har stået omkring 35, snart 40 år. Ja, det passer meget godt, ja. Det er godt. Og dato, det er i dag, den? Ja, det er den 28. juni 2011. Og klokken er 16:20. Ja. Vi siger tak herfra. Jamen selv tak.